Meyer Bugdahl havde i 2014 en tilfredsstillende vækst i aktiviteterne. Omsætningen steg således med 28% til 14,1 millioner kroner, mens bruttoresultatet steg med 22% til 7,6 millioner kroner. Vores aktiviteter inden for finansiel rapportering udviklede sig tilfredsstillende. I løbet af 2014 bistod Meyer Bugdahl over 35 virksomheder med års- og kvartalsrapportering, og et stigende antal virksomheder investerede i digitale års- og kvartalsrapportløsninger. Inden for magasiner og digitale medier havde Meyer Bugdahl en god tilgang af nye opgaver, og endelig havde bureauet vækst inden for områderne branding og visuel identitet. Meyer Bugdahls investering i at styrke aktiviteterne inden for visuel identitet og branding fortsatte i 2014. Markedsføring og branding af danske og internationale virksomheder, organisationer og brands udgjorde en stærkt stigende andel af bureauets omsætning. Resultatet før afskrivninger og finansielle poster blev forbedret fra 0,1 millioner danske kroner til 2,1 millioner i 2014. Fremgangen skyldes især det voksende forretningsomfang. Driftsresultatet er dog belastet af udgifter til flytningen til nye lokaler på Nørrebro, samt udskiftninger og opdateringer af bureauets IT-setup. Resultaterne er bedre end ventet ved årets begyndelse. Som led i det igangsatte generationsskifte blev ejerkredsen udvidet med Thor Larsson og Tina Norske, som sammen med Daniel Hoffmann og Tina Meyer udgør partnergruppen i Meyer Bugdahl. Selskabet har i årets løb i gennemsnit beskæftiget 9 medarbejdere og har herudover trukket på et fast netværk af freelancere og eksterne partnere. Bureauets nye forretningsstrategi introducerer nye services og kompetenceområder, der vil gøre bureauets tilbud til kunderne både dybere og bredere. Meyer Bugdahl forventer således i 2015 at øge aktivitetsniveauet og bruttoresultatet og samtidig fastholde en tilfredsstillende indtjening.